Jeg har samlet nogle kommaregler, som jeg synes er relevante, og som jeg laver fejl på, eller har i hvert fald dokumenteret at lave fejl på. Og derfor har jeg samlet dem herinde, så jeg vil prøve at forklare de ting, jeg selv laver fejl i, og derved gøre mine komma-evner meget bedre. Og det første, jeg har sat på listen, det er opremsede kommaer. Steder, hvor der kunne stå stå og et eller men. For eksempel skabet er dels for stort, dels for dyrt. Der kan man så godt høre, at man godt kunne sætte et og ind, eller ja, der kan man godt sætte og ind. Skabet er dels for stort og dels for dyrt, så derfor så skal der sættes komma, hvis man ikke sætter nogle af de ord ind der. Så er der sideordnede adjektiver. Steder, hvor to adjektiver står sammen, skal der komma imellem. Der er lige så lige der. Der var en lille sød ælling i vandkanten, og det er så reglen, der er det, at man skal så sætte et komma mellem de to adjektiver, som er lille og sød i den her sætning. Og det har jeg også lavet fejl på før. Stillingsbetegnelser og lignende. Det her, det er sådan, det er derfor ikke rigtig lavet fejl på, men det synes jeg bare, det var sådan en, man godt kunne bruge i fremtiden, hvis vi nu havde sådan en diktat eller sådan noget, hvor man skulle sige sådan noget. Mellem stillingsbetegnelser, titler, akademikergrader lignende, altså noget, der beskriver personen, for eksempel her, træneruddannelse og sportschef, altså hvad han har opnået. Så der skal man så sætte komma imellem, altså de forskellige grader og ting, man kan kalde, han er stående på sit CV, eller hvad kan man kalde det. Så den er god nok at bruge. Og så er der forstærkende gentagelse mellem gentagelserne. Det var en lang rejse, det var en lang rejse. Sådan ligesom for at gentage og understøtte det, du har sagt i den tidligere sætning. Så sætter man et komma imellem, fordi så det er bare reglen. Og så er der den generelle måde, som er meget normal. Og den tror jeg, den har jeg fået et par gange, eller hvad hedder det, kørt. Ja, den har jeg også lavet på fejl på. Nogle gange som glemmer man måske lige, eller et eller andet. Så nu, den har jeg sådan set meget til med, på grund af, at den er altid god at huske. Den skal man aldrig tage for let på, for man kan hurtigt glemme den. Men så der kommer, når der er både grundet usikker på, hvad begge sider i komma er sådan reglen for den. Det kan man også godt sige, hvad er på den her jeg ser. Der er altså ser, der er udsangsledet. Og hvem er det så, der ser, det er jeg. Så der sætter man grundledet. Og så den anden del af sætningen. Det er jeg er. Og hvem er det så? Det er det. Der så bliver grundledet. Og så jeg ser den nu, er det ikke den. Der kan man så godt sådan se ret naturligt komma derimellem, som skal være før er og efter nu. Så der er position. Et indskud, der beskriver den /de omtalte. Det kan man sådan, det synes jeg, den kan også være god, fordi man, hvis man lige glemmer et eller andet, eller sådan, den er god, fordi den vidste jeg ikke rigtig i forvejen, synes jeg. Så derfor så, altså, Rasmus for blok 7, jyden har været her. Der indsætter man sådan lige jyden som underskrive, hvem Rasmus for blok 7 er. Så lidt som et ekstra kendeord på ham. Og så har vi ledsætninger og helsætninger. Det har jeg ikke rigtig sådan et eksempel på, men hvordan man kan genkende ledsætninger, og hvordan man ikke kan genkende dem. Det er simpelthen ved at sætte ikke ind, hvis man kan sætte ikke ind, og stadig lyder som en god sætning, altså sætningen stadig giver mening, selvom man sætter ikke ind, så er det en ledsætning. Hvis det derimod ikke kan sætte ikke ind, så gøres det automatisk til en helsætning. Og det er faktisk heroppe også, det her med sideordene, opremsningskommaer, det er både i ledsætninger og helsætninger, at man gør det der med at sætte et komma i stedet for og et eller men. Og så den næste, det er komma for en men. Man sætter altid komma for en men. Det kan man også se her, hej med dig, men hvad vil du egentlig? Det er bare en understregelse af, at man sætter komma før men. Og det gør man tit, når både der står et usagsled og et grundled foran, og et usagsled og et grundled efter. Så sætter man komma for men. Det er sådan et meget naturligt sted at sætte komma. Det kan man tit høre, hvor det er henne. Mellem hilsinger, der er forbundet med og, men, eller, for, eller så.
for eksempel jeg kommer, så I lever bare lidt i forvejen. Der er begge, jeg kommer, man kan ikke sige jeg kommer, eller jeg ikke kommer, så derfor så gør det til en helsætning, og så næste, der kan man heller ikke sætte ikke ind, det er begge to helsætninger, og så skal der så er det så også før et så, og der er grundled, udtalsled på begge sider af kommaet, og derfor så skal der, det lyder måske også lidt mere naturligt, men altså det giver mening, at man skal sætte kommaet før så, fordi at det lyder meget naturligt. Så det var nogle af de kommafejl, jeg måske kunne have fået, eller nødvendige kommafejl, som jeg synes er meget vigtige, og ja, det håber jeg kan hjælpe mig.